Hej. Det her bliver en fortsat historie om hvidløg. Jeg har skrevet 2023 til 24, for hvidløg gror jo over en lang tid. Som der står, de skal plantes oktober til midt november. Jeg satte dem så midt i september. Men det er jo fordi, at de der fed, de skal først ned i jorden, og så skal de ligesom blive lidt større. Så skal de have en kuldeperiode, og når de så kommer igen efter kuldeperioden, så laver de det, vi kender som et hvidløg. Det har jeg ikke haft så forfærdeligt meget succes med temmelig mange gange, og det er jo fordi, jeg har bed, der ligesom kører et år ad gangen. Selvom jeg har rodurter stående hele vinteren, så rydder jeg jo om foråret og kommer noget nyt på. Og det kan man jo ikke, hvis der står nogle hvidløg. Jeg satte nogle hvidløg her imellem persillen. Persille skulle være så godt sammen med hvidløg. Og så var jeg nede den anden dag for at mærke, jeg havde godt set, at toppene var visnet, og tænkte, hvad er der så? Altså, ligger der et fed dernede? Der lå absolut ingenting. Der var ingenting overhovedet at finde. Det var dejlig muld. Og der var blevet dødt organisk materiale dernede, og det har jorden så gnasket i sig. Altså, det fik jeg ikke meget ud af. Og jeg undrer mig over, at de blev helt væk. Ja, så må man jo gøre et eller andet. Det kan jeg jo godt se. Og så havde jeg 4 baljer. Fordi der kan jeg have noget, der står længere tid. De var bare groet fuldstændig over. Jeg havde ikke dækket dem til. Jamen altså, man ved jo godt, hvorfor tingene går galt. Så de måtte vendes ud, og så tog jeg det allernederste af jorden, fordi der ligger ikke ukrudtsfrø. Og skovlede tilbage, og så er der kommet en plantesæk oven i hver. Og så er der omkring 15 hvidløgsfed i hver. 17. september. Og ja, det har stået heromme. Det har sådan stået heromme bag ved grønkålen. Man har set lidt stikke op. Der stod også lidt halvforgangne timianer og sådan noget. Og det er sådan langs med hækken der. Man kan godt se, at der er lidt skygge. Nu er vi også i september. Og hvis man synes, at de skal have mere middelhavsklima, så bliver de sat herud på præsendingen, der hvor der har været pil. Der er i hvert fald fuld sol og varmt. Så sætter vi dem derud til sommer. Og det der skal ske, det er naturligvis, at de ikke skal stå med det der lækre jord op i regnen hele vinteren. Jeg venter på, at der kommer små grønne toppe, og jeg venter på, at jeg får noget græs, og så kommer der græs over, og sådan skal det stå hele vinteren, og det græs skal også holdes ved lige til næste forår, sådan at kasserne ikke tørrer ud. Det er jo det, der er hele problemet med kasser, at de tørrer ud, og er det først tørret ud, så er det rigtig svært. Men i al sin glæde over stadighed over de her hvidløg, så kan man jo godt tage en lille overvejer over prisen. Jeg synes, de koster, altså spidsen af en jetjæger. Et hvidløg, 60 kroner. Den kom jeg til at købe 2 gange, det blev så 80 i alt. Der fik jeg trods alt 3 fed. Den der fik jeg også 1 fed af, 30 kroner, jeg delte med en kollega. Det vil sige, at jeg har købt for 140, jeg har købt for 170 kroner sætte hvidløg. Og så har jeg også lige købt for 120 kroner plantesække. Det er 390 kroner. 290 kroner. 4 gange 15, det er 60 hvidløg. Og de koster omkring 5 kroner stykket. Det er 300 kroner. Så på sin vis har jeg brugt alt det, man ville kunne købe hvidløg for. Er det her så en rigtig, rigtig dårlig idé, eller hvad? Altså økonomisk, så tror jeg ikke, den kan holde. Jo, næste år, hvis jeg vil dyrke hvidløg igen i sommer, det ved jeg ikke lige, om det er en god idé. Så hvis jeg passer på jorden den her gang, så skulle det jo kunne gå, ikke? Så behøver jeg jo ikke at købe ny jord. Og hvis jeg får nogle gode hvidløg, og jeg kan tørre dem, og de kan klare sig hen til eftersommeren, så vil jeg måske nok kunne bruge nogle af de løg her. Det må man sige, det kunne man vel nok gøre. Som stikløg igen, eller sætteløg. Måske kunne man også købe nogle gode økologiske hvidløg. Det kan ikke nytte noget at købe dem fra Kina. De er enten sprøjtet eller bestrålet, så de ikke spirer sig på rejsen. Men altså, det kunne man nok godt. Jeg synes, det her, det var dyrt.
Det må jeg indrømme. Men har man, altså den der var meget, meget store, flotte, fede, har man sådan et hængende, når vi når til september, altså kan jeg ikke se, hvorfor man ikke kunne bruge det til at stikke i jorden igen. For lige i øjeblikket var det her i hvert fald ikke nogen fantastisk økonomisk idé, men så kommer vi ind i den anden kasse. Noget kan betale sig økonomisk, ja, men noget er også i en kategori, hvor man ikke kan købe det. Og man kan faktisk ikke købe frisk hvidløg i Danmark. Vi får tørret hvidløg, naturligvis. Men frisk hvidløg, hvor fedene er bløde og lidt gennemsigtige, de har altså en fantastisk smag. Og det er jo lidt ligesom når man dyrker i haven, der er bare nogle ting man ikke kan købe. Så det kunne komme hen i den kategori, luksuskategorien, at de friske hvidløg, som næste sommer kan tages op derfra, dem kan man ikke umiddelbart købe. Og så må man så se, om man kan tilgive prisen. Men jeg vender tilbage. Jeg håber snart de spirer sig, så der kan komme græs på osv. Men nu er jeg i gang. Haveejere er jo entusiaster. Det går galt et år. Ja, det gjorde det. Det blev væk. Og så siger man, bare vent, nu prøver vi igen. Og det gør jeg så. I kasser. Okay. Jamen, vi ses igen.